iløbesko.dk, Danmarks største portal for løbere. Hej, rigtig hjertelig velkommen i iløbesko.dk. Vi skal have gang i en unboxing video, og vi kan lige stille en lille smule skarpere her. Det er et produkt fra Flowlife, som er et svensk firma, der hovedsageligt gør sig i, kan man sige, massage og velvære og træningsprodukter. Vi har på sitet i Løbesko før haft produkter inden fra det her svenske firma, og det der kendetegner det er høj kvalitet, og så er det, det fungerer altså bare. Og i den her video, der skal vi have fat i deres Flow Feet. De har blandt andet også lavet en Flow Pillow, som er den her massagepude. De har lavet en Flow Gun, og så er der så den her Flow Feet. Men lad os prøve at åbne og se, hvad den kan. Der følger naturligvis den her brugermanual med, og det er jo altid godt lige at få læst den igennem, for at se, hvad der er af do's and don'ts på sådan et produkt. Men ellers så laver vi selvfølgelig også en anmeldelse af produktet, hvor du kan se både fordele og ulemper ved det hele. Men lad os lige få taget det sidste plastik af den her. Sådan der. Kan vi lige have den ud her. Her er der så, hvad der er i pakken. Der er jo selvfølgelig selve den her Flow Feet maskine. Der ligger en brugermanual, og så ligger der et ladestik eller en adapter herovre. Vi kan lige pille den ud af her, så vi kan se, hvad det er. Det er sådan en der, som på mange af deres andre produkter. Og som sagt er det jo første gang, at vi har ligesom også har produktet i hænderne. Men hvis vi vender den om her, så ser det i hvert fald, det ser ud til at være meget, meget spændende. Jeg tænker det her, at vi skal have fødderne ned. Og så er der lidt forskellige, kan man sige, der er noget, der hedder styrke og varme og nogle programmer. Og et eller andet med noget luft her. Men man siger, vi er jo kun lige i gang med at pakke den ud, så vi går i gang med at teste den nu. Og man siger, umiddelbart så ligner det jo noget, der er rigtig, rigtig spændende. Og hvis man tager udgangspunkt i alle Flowlifes andre produkter, så skal jeg ikke kunne se, hvorfor det her også skulle være super godt og en kæmpe succes. Men vi går i gang med testen. Og så lover vi selvfølgelig, at vi beskriver det her produkt super dybdegående, så du ved, hvad du går ind til, når og hvis du overvejer at købe den her. Så have det godt så længe. Vi snakkes ved derude. Hej!